Fordelene ved at bruge produktet, det er, at du får en ensartet kvalitet. Jeg behøver ikke at klone en masse mennesker. Jeg kan bare klone det på programmet, og så bede dem om at bruge programmet. Så når vi skal lave røræg, så har vi haft en udfordring før i tiden, hvor det er, at vi har hele tiden skulle være over det. Og hvis vi et par sekunder glemte det, så nåede røræggene at få stegskorp. Og det skal den ikke have. Den skal helst gerne være cremet og nærmest smelte på tungen, når man får den i munden. Og det har vi opnået ved at stille temperaturen derefter, så ligegyldigt hvor længe den står på, så vil den aldrig få stegskorp. Vi skal lave et andet lår, så sætter vi den i andet fedt på skinsiden og giver den ekstra antal minutter, som gør, at vi ved hver gang, når den har fået det antal minutter, så er den sprød og helt perfekt. Før i tiden har man hele tiden skulle være og holde øje og kigge, har de nu gjort det rigtigt, har de nu husket at slukke for den i tide, inden den får for meget. Og alle de der ting, dem kommer man udenom ved at have stå. Jeg er fan.